Jeg tænker, som jeg lige kan forstå det, så er det jo yngste Tobi i Danmarksserien, hvis jeg husker rigtigt, 21 år gennemsnitsalder lige pt. Og det satser vi på, at den skal blive ved med at være. Så det er jo en af de ting, jeg synes har været spændende og tiltagende at komme til at arbejde med en gruppe af relativt unge mennesker med et par i truppen, som har lidt mere erfaring. De har været igennem et turbulent efterår jo, på godt og ondt, men jeg har set nogle rigtig gode takter her til sidst. Og da jeg begyndte at starte med Marienlyst, der synes jeg faktisk kun derefter på banen, at det gik lidt frem med for drengene, og det var måske også lidt det, du var med til at sige, at det kunne godt være interessant det her. Ja, og i altså, trænerfyring og det der, så det peger jo også på spillerne, det er jo ikke kun trænerne, så det er også en spillertrup, der har et ansvar, og så har Simon og Rasmus jo taget rigtig godt over efterfølgende, og det kunne man også se på træningen, at fra at man var en 10-12 stykker eller mindre, så var man lige pludselig en 16-18 stykker, så en positiv effekt, det har det i hvert fald haft. Det er jo, at man kommer og passer sine ting, men også når man kommer her, så er man kommet her, fordi man gerne vil træne fodbold i halvanden time, og det vil man gøre for fulde gardiner. Og der er også et konkurrenceelement, der kommer ind i det, og det er jo det, vi gerne skulle have skabt her også, som er en del af det, vi gerne vil. Så når man er her, så er man her. Altså halvanden times træning er halvanden times træning, men udbyttet af det kan være to vidt forskellige ting. Så det er også meget op til spillerne selv at komme og sige, at jeg er her, fordi jeg vil være her, og fordi de træner, der er her, det er dem, der kan hjælpe mig rigtig godt på vej. Så vi forventer, at når man kommer her, så er man her, fordi man vil være her. Fremmødet til træning skal helst være 100%. Ja, selvfølgelig skal det det. Og så kan der jo komme forskellige faktorer, der gør, at man skal studere eller aflevere opgaver. Men det er jo det, vi stræber efter, men også godt klar over, at på DS-niveau er det også en gang med andre prioriteringer. Jeg forventer jo, at de yder en dedikeret indsats hver gang til træning, og det er jo en af målsætningerne her for mig selv, det er jo, og også som træner, at vi får skabt et miljø, der gør, at man har lyst til at komme og spille fodbold på DS-niveau i BM mandag, tirsdag, torsdag, og man har lyst til at sætte nogle ting til side for det, fordi man kommer i et godt miljø, hvor man føler, at man bliver udfordret, man føler, at der er dejligt at være, og man får noget motiverende træning, som man synes flytter en og stimulerer en. Og når vi har den pakke, jamen, så følger det sociale tit også ofte med, fordi når spillerne har det godt på træningsbanen også, så har de som regel også godt i omklædningsrummet. Det er sådan nogle mekanismer, der hænger sammen, og også en anden vej rundt selvfølgelig.